begge det du også. Det var super fedt at få lov til at optræde for jer. Giv en kæmpe hånd til hele MGP. Og til konferencen selvfølgelig. I var det vildeste publikum. Det er fedt det her, man giver jer selv en kæmpe hånd. Skal vi lige give den helt op og køre? Kom så! Det er vidunderlig underholdning, vi har. Tak skal I have alle sammen. Jeg tænker bare lige lidt på, at I er med på at lave en aftale med publikum. Fordi der er sikkert mange af jer, der godt kunne tænke at få sådan et lille billede med en lille autograf på. Godt. Så synes jeg, at vi skal prøve at line lidt op hernede foran, så alle grupperne lige stiller sig hernede foran mellem scenen og hjernehånden her, og så kan man få en autograf af alle sammen. Så står grupperne i bam, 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 og så står jeg til sidst. Og så sørger man lige for at cirkulere lidt, så alle kan nå at få en lille signeret autograf på festivalen. Vi går i gang med at række scenen til, og husk at gøre plads, så alle får kort. Man kan eventuelt række kortene videre bagud, så man er sikker på, at alle sammen får. Når man ikke er så høj, så må man lige stille sig heroppe.